mange drenge går og snoller, eller is og flødeboller. Men min hobby, det er joller. Jeg er nærmest specialist, altså jolleoptimist. Altså jolleoptimist. Mange tøse går og fjoller, laver mad i kasseroller. Hej for den, der dyrker joller, og som har den rette gnist. Hun er jolleoptimist. Hun er jolleoptimist. Søen er mit kongedømme, bare drive, bare drømme. Før os frem af vindens drømme, lære at være en dum cyklist. Være jolleoptimist. Være jolleoptimist. En mand vil ro og skyde, andre joller skal jeg møde. Sejlene er blå og røde, for som jolleoptimist er man også kolorist. Er man også kolorist. Lad da vinden sejle spænde, der er langt til verdens ende. Hvis det lufter, kan jeg vende havnen, når jeg nok til sidst. Jeg er altid optimist. Jeg er altid optimist.